Jeg bruger timer hver dag på at kigge i den tomme luft. Realiteter passerer nethinden med alt der kommer tungt. En sommerduft, så kold at jeg finder min sommerhandske. En verden så grå, at selv jeg vækker Holger Danske. Det beviser bare hvor usel verden er. Når MC'er som mig selv synes de har det her svært for seriøst. Du har det som blommen i et æg, mens forældreløse børn i Afrika dør af AIDS. Så kom nu og vis lidt omhu, fordi den tredje verden ville slå ihjel for din junkfood. Så gå en tur i stedet for at bruge penge på en busbillet og give en fiffer her og der til pandaer og UNICEF. Vi har det så hårdt og tager det næste sus, så luk røven på lette. Jamen jeg mangler da min SU. Så det er det der giver mig lyst til min halve viser. Og den sidste halvdel er på grund af vores statsminister. Hold dig til dit og del ikke dit liv med os. 90% af DK giver ikke en fuck om du skriver godt. Så den ærlig mening kan jeg lidt låne til dig. For Gud og satan kæmper hver dag om snorene i det dukkespil, og vi er alle marionetdukker. Føler mig halvhård og alle går og siger for alvor at man ikke fatter at jeg kun har rappet i et halvt år. Tjal får mange props, for det er det der får mig til at skrive i øjne faldende som chicks i stammetops. Jeg er nogen knægt der tænker på mit drømmeliv, men blev fanget af jobbet der snittet var 5,7. Men fuck det, for ender ikke som den giver. Sanger modtager tæv og skrammer for at hæve mig for de snævre rammer. Men modsat andre, så har jeg det jo meget godt. Folk sulter ihjel, mens jeg klæder over min iPod. Mit sind er nulstillet, når jeg vader gaden, og mærker overhovedet ikke alle de andre spreder vrede. Jeg gemmer mig i dynjakken, når vinden blæser, og tænker slet ikke på alle de andre ting man læser. Med et favorit blik kommer mit afskedsstik, pensler ord med tanker helt uden tavshedspligt. Hold dig til dit og del ikke dit liv med os. 90% af DK giver ikke en fuck om du skriver godt. Så den ærlig mening kan jeg lidt låne til dig. For Gud og satan kæmper hver dag om snorene i det dukkespil, og vi er alle marionetdukker. Verdens politik, krig, fred og sygdom, nye tomme teorier om psykoser ved at ryge bong. I en verden, hvor tv regerer, og folk der er for travle til at se hvad der sker. Valg træffes, Bin Laden, George Bush vælter lande fra hinanden, som var de korthus. Men det rører mig ganske svagt, for hvad betyder det for mit liv, at folk i verden vælger brænde det danske flag? Jeg er ikke usympatisk eller en egoist, kan da godt se det skidt, at folk har det mega trist. På det punkt, der må jeg være snæversynet, alt for rygende, men der skal meget til før jeg hæver brynet. Jeg kan ikke følge med i alle de ting der sker, så jeg sender verden tanke, mens jeg inhalerer. I stedet tænker jeg på de ting som jeg vælger, for det er tiden levende på jorden som tæller. Hold dig til dit og del ikke dit liv med os. 90% af DK giver ikke en fuck om du skriver godt. Så den ærlig mening kan jeg lidt låne til dig. For Gud og satan kæmper hver dag om snorene i det dukkespil, og vi er alle marionetdukker.